Der sker en masse på kommunens plads på Brandevej. Maskiner og mennesker losser og læsser og vender og drejer. Men hvad er det egentlig, det drejer sig om? Det dufter friskt. Det dufter af rå natur, og det er det også. Det er nemlig kompost. Vi er på den kommunale komposteringsplads på Brandevej ved Dyreparken. Den politiske baggrund til det, vi ser her, og det sted, vi har taget hen her i dag, det er, at vi har besluttet her i Ishøj Kommune, at vi gerne vil være meget miljøvenlige. Og udgangspunktet er miljøet. Cirka 500 tons haveafklip samt store og små grene bliver indsamlet om året og bragt til komposteringspladsen. Ja, de kommer ind ude fra vores områder, der er blevet beskåret her i vinter, og så kommer de fra private borgere også. Og så bliver det lagt op i en mile her til at starte med, hvor det ligger fra 7 til 9 måneder, afhængig af, hvor meget vi får ind, og når vi kan komme af med det færdige kompost. Det er sådan set det, der sker. Og så ligger det og begynder at kompostere i den første mile her. Hvad er det, der sker i den der komposteringsproces? For det bliver også varmt, gør det ikke? Jo, det er jo også det, der er med til at formule alle grene og ting og sager. Jamen, der sker sådan en nedbrydningsproces, og når først vi har kørt de andre miler deroppe, så kan vi komme til at neddele den mile der. Den bliver så lagt hen, som vi måske kunne se lidt hen i bunken i en anden mile. Så kommer der en stor maskine, som knuser det til mindre stykker, og så er det faktisk først den rigtige proces går i gang med at neddele det til kompostmul. Det vil sige, at bunken den varmer op, og formulingen foregår, og frø og sådan nogle ting, det brænder i stykker, så spiringsevnen den forsvinder. Så I får ikke sådan utilsigtet, når den jord bliver lagt ud igen, så får I ikke sådan utilsigtet bevoksning eller ukrudt rundt omkring? Og det gør vi altså. Der er nogle frø, som stadigvæk vil spire, så der er altså ukrudtsfrø i det, men de fleste af dem, de bliver brændt i stykker. Vi skal lige have på det rene. Selve den proces, der sker, er det bakterier eller er det kemikalier? Heller ikke kemikalier på, for at de ligesom skal på en eller anden måde blive omdannet til muld, eller det er naturen selv, der sørger for det? Det er naturen selv. Vi går ikke noget ved det. Vi neddeler bunken, så det bliver mindre elementer, og så varmen, og det omdanner det til kompost. Og så flytter I rundt på bunkerne og deler dem ned. Og så her til sidst så vi, der kører en stor bulldozer rundt dernede og mixer sand i det. Hvorfor det? Det er jo kompost og sandblanding, vi bruger til at renovere rabatter med og steder, hvis vi skal plante nyt, komme nyt jord i bedene, så bruger vi det. Og det er vaskebækkegrus 0,4, der bliver blandet i forholdet 2:1, altså 2 grabfuld bækkegrus og 1 grabfuld kompostmul. Men kunne man ikke bare bruge komposten direkte? Nej, den er alt for stærk. Altså, der er meget for meget kvælstof i, og så det brænder planter af, så det skal blandes op enten med eksisterende jord, eller i hvert fald med noget grus, sådan, så ikke den er så stærk. Hvis nu der er nogle borgere, der ser den her udsendelse og får øje på, vi kunne da godt tænke os noget muld, kan de bare så komme ned og hente noget her? Ja, det kan de godt, og de kan også ringe til os. Det er meget rart at vide, hvem der kommer her ned på pladsen, så de kan ringe til materielgården, og så kan de bare komme og hente. Så giver vi manden, der går her ned, besked om, at ham og ham har fået lov til at hente, og så er den ikke længere. De kan også ringe til en vognmand og få ham til at hente, og de skal ikke betale for mulen. De skal selvfølgelig betale for transporten, men folk er velkommen. Vi vil meget gerne have med så meget som overhovedet muligt. Bent, nu er der altid diskussion omkring miljø, og umiddelbart kan det jo se tiltalende ud, men der vil jo også være dem, der siger, hvorfor bunder I ikke bare de grene, og så smitter dem ud til forbrændingen, og så er det bare væk? Det er korrekt, men vi vil gerne yde en service også over for vores borgere. Det er jo således, at vi har mange grundejerforeninger her i kommunen, som nyder godt af det, vi ser her bagved os. De kan henvende sig, og så kan de lave en muldweekend, hvor vi stiller container op, og så kan borgerne ganske frit, ganske gratis, afhente det muld, de skal bruge til deres haver. De private, de må jo pænt aflevere det ned på genbrugsstationen, og der kan man jo også hente noget muld. Man kan ikke hente muld på genbrugsstationen. Der kan man kun aflevere grene, som du selv siger. Og i den forbindelse vil jeg da godt lige komme med en lille nyhed, jeg har. Når vi nu taler om genbrugsstationen,
som ligger nede ved varmeværket. Det er jo sådan, at den er åben to gange om ugen, nemlig onsdag og lørdag. Men på et lille møde, vi har holdt for nylig i kommunen, har vi besluttet forsøgsvis at udvide med en dag mere resten af året, og så måske i 2006 holde åben hver dag fra mandag til fredag. Det arbejder vi på.